Du er ikke så gammel, kan jeg se på dig, Ida. Nej. Jeg er 19. Du er 19 år? Ja. Men altså det går ikke noget. Får du egentlig stadig fredagsslik? Ja. Hvorfor har du sådan en lille dut på håret? Det er simpelthen, fordi mit hår er utrolig langt. Jeg tror, det handler om at være sig selv, og så ikke om at forsøge at hvad det hedder, at presse sig selv til at være et eller andet. Være noget andet. Ja. Og så bare bevare det fedte hår der, så får folk medlidenhed, så og så stemmer på dig på den måde. Hvad med de der også? Dem her? Er det nogen, du har fået lavet, eller det? Hvad for nogen? Bubi. Du har brugt mine bryster? Ja. Ej. Du har udseende, du har alt, men du har fandme det. Det er jeg faktisk glad for, at du synes. Du kan til også fyr på. Eller hvad? Ja. Ja, det jeg vidste. Det har du ikke? Nej, det har jeg ikke. Rikke. Nu er du fra Australien, Anja. Kender du så meget, Anja? Prinsesse Mai. Oh, yes, Mai. Ja. Mai. Ja. Mary. Ja, hun er så pæn en dame. It's beautiful. Ja. Yeah. Ja, fordi der kommer godt blive lidt slasket, når man har fået tvillinger. Ikke, men ikke med hende. Ja, altså, I ikke gør eller hvad? Nej. Vi er bare venner. Gode venner. Gode gamle gymnasievenner. Mange i min Grand Prix, der er, fronser jo.